af Greenway æbleviklerfælde. Først vil vi gennemgå æskens indhold. Du finder 2 ophænger, 2 sølvposer indeholdende lokkestoffet og 2 klisterfælder. Start med klisterfælden og fold siderne ud. Tag fat i flappen i midten og flappen i toppen. Træk dem i hver sin retning. Inde i fælden er der klister. Pas på ikke at få fingrene derind. På hver side er der nogle stiplede linjer og et lille knæk i bunden. Hold godt ved og fold siderne ind. Hvis siderne har svært ved at blive, så tryk lidt sammen ved det stiplede. Gentag på modsatte side. Sølvposen med lokkestoffet åbnes. Inde i posen vil du finde 2 ting. Der vil være en hvid plade. Den her hvide plade, den er til for at beskytte den lille røde dut, der ligger nede i posen. Den lille røde dut er lokkestoffet. Denne skal ind i klisterfælden. Sådan her. Hængeren putter du igennem hullet, og fælden er hermed klar til at blive hængt op i frugttræ.